Er du klar? 3, 2. 3, 2. Skal jeg også? Jeg gider ikke sige noget. Du skal sige Ja, sammen med mig. Nej, det er dig, der siger. Jeg gør bare sådan. Okay. Er det godt nok sådan her? Ja, Eller bare sådan? det er sådan her. Okay. Det er sådan. Er du klar? Ja. Herligt altså. Nu. Hoppa. Herligt altså. Velkommen til. Mathilde her og Anne Mette her. Og i dag, der var det meningen, vi skulle bage kage, men det gør vi ikke, fordi vi har penge til det. Og fordi... Nice. Så det vi gør i stedet for, det er, at Anne Mette har fundet en masse ting, og hun kalder det... Vi skal lave et tag. Spørgsmål. Vi skal lave et slags tag. Er det ikke tag? Det Jo. Og Anne Mette har en masse ting. Spørgsmål. Ja. Vil du forklare lidt, hvad det er? Jeg googlede egentlig bare spørgsmål til en tag-video, og så tog jeg bare sådan lidt fra søster-tag og random question tag. Så det blev bare sådan en mix tag ting. Og Mathilde blev klippet. Eller Mathilde. Nej, det blev det ikke. Så ja. Okay. Yes. Let's get started. Okay. Hvad tror du kan, men som du ikke kan alligevel? Jeg tror, at jeg kan synge, men det kan jeg faktisk ikke. Hvordan vidste du, hvordan du sige det? Fordi jeg synger ellers det. Jeg kan noget til. Jeg har det sådan... Jeg har det sådan... Jeg synger godt, når jeg er alene, synes jeg selv. Men når det så sådan noget seriøst, så kan jeg ikke. Okay, næste spørgsmål. Hvad er vigtigst? Penge, fame, familie eller kærlighed? Kan man sige familie og kærlighed og så penge, fordi så Nej. du bruger penge? Hvad var det, var? Okay, du vælge en til. Ja. Penge, fame, familie eller kærlighed? Og nej, familie og kærlighed er ikke det samme. Kærlighed, det er sådan en kæreste ting. Jeg har den der ting, der I har derude. Det er The True Love Story, eller andet, så har jeg fået magnet på mit varmeting på mit værelse. Det var ikke kommet i videoen. Hvorfor er det, du siger, at du ikke kommer? Okay, jeg bliver nok nødt til at sige familie, fordi min familie betyder for mig. Okay. Hvis du skulle vælge et andet navn, hvad skulle det så blive til? Så nu bryder jeg mig ikke engang om mit eget navn. Fordi Mathilde lyder sådan lidt. Mathilde lyder sgu ikke. Men, hey! Men der er de begyndt at kalde mig det. Sammen med nogle andre. Okay, så jeg vil nok have heddet det... Okay, jeg hvor kom det fra? Nå! Jeg bliver nok nødt til at sige... Anna eller andet. Bare for at hedde eller andet. Ja. Eller Anne. Ja. Eller jeg gør din navn A, jeg ved ikke hvorfor. Jeg har faktisk 2 navne, det er kun det ene, der begynder med A. Men alt det starter med M. Ja. Anna Mathilde og Anne Mette. Så var Here for the rescue. Jeg så har tænkt her en anden dag. Tænk hvis en shipnavn hed Anulte. Jeg tænkte på det, hvis jeg var i bad. Jeg kunne ikke finde på noget. Jeg stod bare, fordi vi snakkede nemlig om det engang. Ja. En Okay, skriv ned i kommentaren, hvad vores ship-navn vil være. Hashtag. Hvad I finder ud Så af. nu gør man bare slet ikke i Danmark. Men gør vi nu! Det gør vi nu. Fordi jeg er med Special Edition. Guys. Guys! Hvad er din yndlingstopping på pizza? Jeg prøver lige at se, om jeg stadig filmer. Jeg er meget bange, fordi det er første gang, jeg filmer med det her. Okay, den filmer. Nice. Min det var en kæreste, der sagde det. Min yndlings, altså det der oven på pizza. Ja. Jeg kan godt lide det der tomat. Noget. Jeg kan godt, nej, osten på pizza. Udover ost og tomat. Altså skinke eller pepperoni eller Så må jeg nok... ansjoser, hvis du kan lide det på pizza. Jamen, jeg er nok nødt til at sige skinke. Okay. Jeg har været nødt til det. Jeg er nødt til at sige, jeg kan ikke vælge andet. Hvis du går tilbage i tiden og møder dig selv, du var 10, hvad vil du så sige? Lad være med at vælge, så du får det her fucking grimme ar. Gud, hvad er det, du vil sige? Det ved jeg ikke, men lad være. Jeg vil bare sige, shut up, you're 10. Hold kæft, du er sådan 10 år. Du skal blive bedre veninder med Anne Mette, end du var dengang. Dengang var vi ikke været veninder.
Vi er venner med Annemette, Mathilde. Okay, hvad er du på dine fødder lige nu? Strømper. Må vi se. Det må vi gerne. Det må vi gerne. Hvilket ord har du svært ved at udtale? Den der kan jeg rigtig godt lide, fordi du er nødt til at udtale det. Det må gerne være engelsk eller sådan noget. Jamen, det er også et engelsk ord med. Eller fransk. Jeg sad faktisk med... Jeg er helt fransk. Nej, nemlig. Jeg sad med ordet her den anden dag, men det er når... Men du kan ikke udtale det. Nej, nemlig. Det er noget på engelsk, jeg kan ikke huske, om det starter med F eller C. Nej, det var ikke det. For... Nej, jeg kan ikke sige det ord som... Prøv at stave det. Det kan jeg ikke. Okay, hvor hørte du det? Hvad betød det? Det ved jeg ikke. Solafo. Hvis du kun kunne shoppe i 2 butikker resten af dit liv, hvilke 2 butikker vil du så vælge? Aldrig nogensinde jeg lige gennem den igen. Man kan sgu da ikke købe tøj i Aldigan. Skal det være tøj? Ja! Det er derfor, jeg sagde shoppe. Whatever. Du kan sgu da... Tøjbutikker. Jeg vil nok sige H&M, fordi det er billigt, og det er lige min stil. Ja, jeg vil næsten kun tøj. Hvilken vej vender du, når du er i bad? Altså, når jeg skal have min... Altså, serien står herovre, men bruserne er herovre, altså det kommer vandet her. Når du skyller shampoo ud af håret. Så vender jeg ind over bruserne. Så du får vand i hovedet? Ja, det gør det. Og vi går videre. Hvem er din yndlingsfarve for dig? Ja, det er Luna. Det er Luna, fordi den er bare så sød. Sover du med døren åben eller lukket? Lukket. Hvorfor? Så bliver du dræbt privat. Te eller kaffe? Ej! Jeg bliver nok nødt til at sige te. No shit, du har lavet en sang omkring det. Vil du hellere drikke en hel flaske ketchup, eller sidde inde i en gammel ven, du ikke har snakket med længe på en dårlig hårdag? Støde ind i en gammel ven på en dårlig hårdag, fordi min hårdag sidder ens hver dag. Jamen, hvis det så er dårligt. Jeg har altid en dårlig hårdag. Striber eller prikker? Prikker. Prikker. Jakke eller hoodie? Hoodie. Jeg har rigtig mange hoodies. Okay. Chokolade eller vanilje? Vanilje. Nå. Ej. Sommer eller vinter? Jeg vil nok sige vinter, fordi det er så hyggeligt og sådan noget. Og så kan jeg bare godt lide mørke. Vil du tage bier som øjne eller en finger som tunge? Bier som øjne. Bier som øjne. Og ja, der sidder faktisk folk og skriver alle de her spørgsmål ned. Jeg har ikke selv lavet dem, jeg har fundet dem på nettet. Jeg vil nok hellere have en finger som tunge. Hvorfor det? Hvis nu man mødte nogen og sådan, hej. Prøv lige at forestille jer at have bier i øjnene, der bare siger zzzz. Nej, det gør ikke ondt. Nå, så jeg kan stadig se. Ja, men det er lavet af bier. Hvor mange gider lige stå og have sådan dybe conversations med en, der har bier som øjne? Undskyld mig. Det er derfor, jeg vælger finger som tunge. Er du bange for mørke? Nej. Kun? Jo, det er jeg faktisk. Fordi når jeg er med min far, fordi jeg har jo været så ovenfor, når jeg er sådan trappen, så føler jeg til historien, så bliver jeg bange. Og der er sådan mega langt hen fra den ene kontakt til den anden. Så ja, jeg er faktisk bange for mørke. Okay, så skal du lige vise os en ting fra dit skab, du ikke kan leve uden. Vi skal have sådan noget sejt ventemusik for lige nu. Skynd dig! Nej, jeg tager ikke. Ja, slap dog af! Jeg har valgt at tage mine briller, fordi jeg kan ikke se en skid. Så kan man jo så vælge at spørge sig selv, hvor fanden har Mathilde briller i skabet? Hvor ligger de? I et skab? Ja. Vil du hellere snave en lama eller svømme i honning? Svømme i honning? Jeg vil hellere svømme i honning, fordi det lyder meget af.
Den næste er også lidt klam. Er du klar? Det skal du glemme. Ej, okay. Vil du helst blive voldtaget af en hval eller voldtage en hval? Det er meget synd for hvalen, jeg vil nok vælge at voldtage en hval, fordi at blive voldtaget af en hval, Det er synd så for bliver jeg jo hvalen, mega mast. Det er fuldstændig sprækket. Ja, Det er synd for hvalen, hvis du voldtager den, men du må gerne sprække mig på midten, for jeg kan stå voldtage den. jeg siger, at jeg gerne vil voldtage en hval. Okay. Gul eller blå? Blå. Hanna eller Grace? Den ved jeg lige selv. Jeg skal lige sige, at Hanna og Grace, det er en rigtig god YouTuber. Hanna, Hart og Grace. Helbæk. Helbæk. Jeg vil nok sige Hanna. Fordi hun er lille og sød som en Sofia. Hvad er din yndlingsbog? Min yndlingsbog! Har jeg nogle bøger? Ja, vi havde lidt tekniske problemer, vi har til i dag. Okay. Min yndlingsbog, det er 50 Shades of Grey. Hvad bestiller du, når du er på Starbucks? Jeg kom også på Starbucks en gang, og der bestilte jeg en kaffe. Hvor langt var dit hår før? Mit hår, det var Til nye seere. her. Og nu har hun bare kuttet sådan en del her. Hvad er din yndlingsblomst? Det er en solsik. Tusind tak, fordi I gad så med. Det var det her mix-tag, som Anne lige fandt på. Så jeg håber, I kunne lide den, og hvis I kunne lide den, så giv et like, og så må I lige skrive det der med, så skrive det ned under i kommentaren. Jeg kan spørge dig. Nå jo, det var vores shipping name. Vores shipping name. Hvis vi var par, hvad vil vores? Hun hedder Anne Mette, og jeg hedder Mathilde. 2 ord. Vi skriver det her med. Ja, så hvis I kunne lide videoen, så husk like og alt muligt. Og vi ses næste video, og pas på jer selv. Pichu.